for lod en rotte den synkende skude. Er der mange rotter? Ja, men de vil ikke nødvendigvis se ud som rotter. Og hvad med uglen? Den store ugle. Hvad vil han? Han er her for at stoppe kragen. Kun uglen forstår, hvad kragen vil. Skulle hun ikke åbne porten til riget? Gamle nøgle til pælterne nede i kælderen. Kyosho, Lars von Trier's 最新作。世界を震撼させた伝説の北欧ホラー。巨大病院キングダムで起こる数々の不可解な事件。また一人謎の声に導かれていく。いい、リレフォーだけど。今、伝説の扉が開かれる。え、vi alla svenskar. Exodus är sett i gang. Hvad der er sket med din søn? Lol. Mangatas Penduk Hina. Kingdom Exodus 脱出. Kingdom 1-2 も一挙同時公開.